Vores lærer er på gaden, lockoutet og venter. Herhjemme sidder vi med vores skjulte talenter. Alle lader det stikken, og ingen hjælp at hente. Bjørne taler sammen, hvad fanden kan vi forvente? Vi vil jo gerne undervise og give dem en skalle. Og jeg tror de har fattet, de skal rykke sig en balle. En ærlig titler, du skulle lidt af en tumpe. Først giver du dem 12, og så lader du dem dumpe. Jeg kan ikke forstå alt det her, jeg kan ikke se hvordan I synes det er fair at glemme os børn og bruge os som gidsler. Vi stemte på roser, men alt I fik var tisler. I siger kvantiteten, for jeg betyder mere end selve kvaliteten. Hvad er det dog der sker? Hvad fanden er det for noget? Lort at fyre af. Jeg håber jeres mund har rigtig dårlig smag. Og alt det her lort skaber konsekvenser. Det er fucking trip at høre på jeres forhandlingsprocesser. I bliver jo aldrig enige, og det kan alle se. Men et eller andet bliver der jo nødt til at ske. Og hvad med hele dags skoler? Hvad er det for noget halløj? Er det os børn, der skal bøde for alt jeres møg? I tager al vores tid og alt hvad vi ejer. Vi er ikke længere i stand til at gøre hvad vi plejer. Jeg håber lockout